Hvad mener du? Er du ikke en social fætter? Er du ikke en social fætter, eller hvad? Nej, ikke. Hvorfor? Men jeg har en sag forståelse for det. Og når jeg er elev eller et eller andet, så er det noget, jeg kommer til. Jeg skal ikke være, hvis det ikke er så sundt. Du synes ikke, der er så meget vind igen? Jeg er vokset med det. Ja, Der okay. er rigeligt. Ja, men jeg synes ikke, der er så meget igen nu. Altså, der er ikke rigeligt til makro, men der er rigeligt til at tørre. Det er der også nu, da. Jeg skal nok komme ud. Er der video på det der? Ja. Det er Alex og Cookie. Jeg skal starte med lege. Nice, mand. Skal lege nu. Nu skal det lege. Afsted med dig da. Vi har lige vigtigt til at take off. Bare hen og bare. Take off! Det er pishammerende koldt, kan jeg fortælle dig. Nu skal du prøve efter at sætte håndtænden op. Det er dumt. Hvad? Scheiße, Mann, das ist kalt. Hvad? Jeg vil bare sige til mit op, og der er gået 6 uger. Jo. God idé. Jeg skal altså lige, jeg laver lige en kort her.